Natteravn i Aarhus er en frivillig social forening. Formålet er at skabe lokal tryghed og livsglæde, især blandt unge i det offentlige rum. I Aarhus starter man fra Hotel Scandic i Østergade. En af de frivillige, som vi talte med, er Stig Helstern, til daglig administrerende direktør ved Jysk Emblemfabrik AS i Malling og honorerer konsul for Tjekkiet. Natteravn er en organisation under Fonden for Socialt Ansvar, som er en landsdækkende organisation af frivillige, som voksne mennesker, som går rundt i nattelivet og passer på de unge. Hvor mange er I med? Altså, vi er tre her. Ja, men sådan to. Ja, 33 stykker. Nå, ej, det er virkelig godt. På et bøde brønsel. Ja, og tak for alt, hvad I gør. Jamen, selv tak. Det er vi virkelig glade for her i nattelivet. Og især i Tilst, hvor jeg er fra, der er natteravnene sådan en virkelig ting. Hvordan kan en forretningsmand få lyst til at gå om natten ude i nattelivet? Det ved du hvad, det er meget nemt at svare på. Fordi til daglig, så er det cool business, og om natten, så er det frivilligt arbejde, og man kommer så beriget hjem fra en natteravntur. Når man har været ude og tale med en masse unge mennesker, som er glade og fester, og mange af dem kan man samtidig komme til at hjælpe. I den ene lomme, der har vi bolcher, og det ved de unge mennesker også, så de siger mange gange, hey, natteravn, må vi bede om et bolcher? Og når de så kommer over, så er det egentlig ikke bolcher, de vil have. Er der også noget med, at de har noget andet med, siger de så? Ja, det er rigtigt, vi har kondomer i den anden lomme, og det er også det, de kommer efter mange gange. De unge mennesker værdsætter, at de går og bruger en nat på at passe på dem. De ved godt, hvem I er, det er helt sikkert. Men vi har nogle regler i natteravne, blandt andet, at vi er ikke på vagt, men vi går en tur. Vi går ture. Kan vi ikke gå ned af her? Det kan vi godt. Når det nu er festuge, så har vi jo kun ravne til at gå en enkelt aften eller to. Og det ville være rigtig dejligt, hvis vi var nogle flere ravne, nogle flere frivillige. Hvad har du været udsat for i forbindelse med de her ture? For du har jo været, det er ikke første gang det er. Det er jo alt fra unge mennesker, som har fået en tår over tørsten og skal hjælpes lidt på højkant igen. Og der skal vi jo gerne se, om vi ikke kan få deres venner på banen og eventuelt få dem til at følge dem hjem. Alternativt må vi ringe efter deres forældre. Har det været nødvendigt? Ja, det har været nødvendigt faktisk. Ofte. Men så vil jeg også sige, når man så går sådan en tur som natteravn, nede omkring åen her i Aarhus, jamen til at begynde med, så får man thumbs up fra alle unge. Hey, natteravn, godt gået. Så når vi så kommer lidt længere ud på aftenen, og de har tømt glasser, så står de ude midt på gaden med åbne arme, og så får vi krammer og knus, og ej, hvor er det dejligt at se, og I passer på os. Jeg synes, det er mega sejt, at vi har sådan nogle frivillige mennesker, der skaber et trygt liv her i Aarhus Nattelivet. Sådan aften som i aften, og der er masser af unge mennesker, der bor i de her flotte, fine veste. Mega respekt til de mennesker, der gør det frivilligt. Og der er sådan der er ude, der har noget masser af tid, men jeg er gerne lidt som frivillige i natteravne. Vi er mange unge mennesker, der tager rigtig meget pris på det. Tryk nattelivet i Aarhus. Hver gang der er nogen, der har det dårligt, så er der nogen af de unge, der passer på. De passer rigtig, rigtig godt på hinanden.